synes, den her opgave er rimelig svær. Det er den også. Hold da kæft. Skal vi prøve en brainstorm? Vi må også komme videre med den her opgave. Ja. Og hvad tænker I om det musiske kontra det musikalske? Jeg har faktisk lavet et oplæg om det. Ja. Skulle du høre? Det lyder godt. Det lyder Rigtig godt. Måske kan man lige videreudvikle det lidt med en lille smule mere krydderi. Du kan et eller andet med munden, synes jeg. Gong. Det lyder godt. Gong. Jeg tror ikke, man kan høre det. Nej.